Hej, jeg hedder Kim Gregers Petersen, kommer fra ATS IBM-afdelingen. Velkommen til vores mikrosite, som du kan regne ud, så omhandler den Storwize. Og du er her enten fordi du har anskaffet Storwize, eller fordi du overvejer at anskaffe Storwize. Uanset formålet, så er det her stedet, hvor vi samler informationer om Storwize. Det vil altså teknologi, det vil altså kampagner, det vil altså tilbud på, hvordan kan vi hjælpe dig til at få optimal glæde af de Storwize. Er du for eksempel opmærksom på de seneste nyheder, som blev introduceret her i sommer, Real-Time Data Compression, hvor du kan spare halvdelen af de diske, du havde regnet med at skulle købe? Eller er du opmærksom på, hvor meget den her virtualisering kan betyde i dit miljø, når du virtualiserer andet storage bag din Storwize? Vi er her for at hjælpe dig. Vi er selvfølgelig også for at sælge dig noget. Men det her sted, det er primært indrettet for at hjælpe dig til at få glæde af Storwize. Velkommen.